Ellers må du få noget video her. Hvad plejer du at få til sin blog? Det ved jeg sgu ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Da jeg var på kasernen og starte for et år siden, altså der fik den 8 gangarter. Men hvad med det? Det må du prøve at høre med det om. Det har jeg faktisk ikke... Jeg ser kun det samlede resultat. Ellers får du mit. Så kan jeg sende det til dig senere, hvis det er. Du får mit video, bare roligt. Ja, men du har selv